Lad os åbne. Det virkelig det der. Så du rammer med hånden. Lad mig spille smart. Nå. Siger der har købt det fucking legetøjskniv. Jeg skal bare beskytte noget der aften. Nå, men faktisk, okay, det er faktisk ret heldigt. Det er en Supreme, nej, det får jeg ud af. Supreme pose. Jeg må tage den lidt i rødspil. Hold kæft. Jeg har ikke nok penge. Stop så. Lad os se. Hvis vi ikke har været med. Så roligt. Hun er ikke hjemme, hun er taget på ferie. Ja, uden mig. De kan ikke lide mig. I'm gay, I'm really gay, I'm super duper gay. I'm gayer than a rainbow, I'm gayer than I'll say. Gay, I'm really gay, I'm truly very gay. You caught me, I'm a lesbian, and I like it that way.